Hold så fast. Den er 213 kroner og 24 øre, eksklusiv levering. Og så har vi tiden for den fjerde båd her i dag, og det er faktisk meget godt klaret. Den er på 27 sekunder og 37 tiendedele. Lige den lille ekstra konkurrence her i dag, det er sådan, at vi kårer en form for wet t-shirt, og det kan være, at jeg lige kan få Ole, min medhjælper, heroppe til at holde den op, så publikum kan se den. Det er jo altså en t-shirt sponsoreret af That's All, Danish Adventure Tours Syndicate. Og denne t-shirt, ja, det er jo altså med det originale That's All tryk på fronten der. Og den første, der hopper i vandet og svømmer ud til motorbåden, som ligger herovre med de to herrer i, ja, de har jo altså så mulighed for at vinde denne fantastiske t-shirt. Er det ikke flot? Er der en frisk fyr eller pige imellem, som er klar til at springe i, ja, så er t-shirten jeres. Og udover denne t-shirt er der faktisk også en ekstra præmie. Man kan få mulighed for at vinde et sæsonkort til Jottebios Musikmuseum under Himmelbjerg. Ej, det må man sige, det er flot, det er så. Er der nogen, der er friske derovre? Eller skal jeg tage turen selv? Jeg har set t-shirten, det er fin kvalitet. Der er en over, der jeg synes, der rykker lidt i en mand over. Der var der en over i! Og der kommer en over på den anden side, lad os så se, hvem der når først ud. Fordi så er t-shirten jeres, og der er altså også mulighed for at komme op til Himmelbjerg og besøge Jottebios Museum. Nu skal de bare afgøre ud på, hvem der er vinderen. Samtidig! Jeg tror sørme, at der er close race. Jeg ved ikke, kan der blive 2 t-shirts? Kan der blive 3 t-shirts? 2 t-shirts til de to herrer, der kom først ud til båden. Flot klaret, og det var altså That's All herovre. Og nede i vandet går det med et hus. Båden er bygget af Hotel Louisiana og Silkeborg Posthus. Yep. Hotel Louisiana er blevet medlem af Best Western-kæden, som har et slogan, som siger I only sleep with the best. Og her kan man vist roligt sige, sleep with the best med redningsvest. Så er vi klar. Som kaptajn i båden er det Marianne Hignet. Og så har hun som 3 letmatroser med sig. Det er Kirsten Forsberg, Martin Petersen og Torben Krohmann. Og besætningerne er alle sammen fra Union Chambers i Silkeborg, arrangøren af dette flotte vandshow her i dag. Vi skulle se at være klar derovre, kære Ulf. Er du klar med flaget og tid til at bordet også klar, så sender vi den 5. båd ned ad rampen. 3, 2, 1, nu! Og der er virkelig dækket op der. Jeg tror, at sækketøj blev vådt. Det var vist en vandseng, vi fik sendt ned af rampen. Men okay, hvis I får fartøjet ud til klokken derude, ja, så tæller tiden også. Men altså, en flot fartøj her fra Hotel Louisiana og i samarbejde med Silkeborg Posthus. Og jeg kan se, at Marianne Hignet kæmper virkelig godt, og ved siden af hende over, tror jeg, det er Kirsten Forsberg, og så er der også Martin Petersen og Torben Krohmann, der kæmper for at få fartøjet med ud. Og det er også spændende at se, om de kan stikke tiden på dansk telekommunikation. Den er på 1 minut og 15 sekunder. De kæmper i hvert fald godt, men det ser ud til, at det er et lidt tungt fartøj. Jeg tror, at dynerne har taget vand. Det er der vist ingen tvivl om. Vi nærmer os, og efter dem, ja, så skulle vi altså ved at være klar med revisionsfirmaet Deloitte og Touche. Toilet og douche. Yes! Skal vi give dem en stor hånd over? Så bliver der ringet. Hotel Louisiana og Silkeborg Posthus. Den 6. båd i dag, det er fra revisionsfirmaet Deloitte og Touche. Og som kaptajn i båden, ja, der har man Henrik Laursen. Det kan være, Henrik, at lige kan se ham. Er det ham, der sidder bagerst? Det er ham, der sidder bagerst i båden, og foran ham er det Torben Hansen. Båden, den er fremstillet af en bog, og det er jo altså simpelthen fordi, at den er bygget på inspiration fra udviklingen i skattelovgivningen. I år 2000 forventes de samlede skattelove at have dette omfang. Det må jeg nok sige. Noget af en bog, der er klar til at gå ned ad rampen. Hvem siger, at revisorer er kedelige og ligner bogrumme? Så hvis bogholderiet råder, og de trænger til en kontakt revisionsfirmaet Deloitte og Touche.
Udmærket! Vi går i gang. Kære Ulf er klar med flaget, og tidtagerbordet er også klar. Og så er vi klar til at sætte skattelovgivningen ned af rampen. 3, 2, 1, nu! Og der kommer den så. Det er løgn og tusch. Og det lykkes. Den kender ikke, det har vi set et par gange i dag, at der var problemer, når det var sådan, man kom ned ad rampen, men de to herrer, de kæmper virkelig, men det er den forkerte kurs, drenge. Det er den forkerte kurs, de skal dreje en både en smule. Sådan ja, så er vi på ret køl, og så er det bare direkte over mod klokken. Henrik Laursen og Torben Hansen for Deloitte og Tusch. Det er ikke et par kedelige revisorer, vi ser her, det er det ingenlunde. Sæk ind på. Sådan kommer skattelovgivningen til at se ud. Det er sådan et format for skattelovgivningen, altså i år 2000. Ja, og så bliver der ringet. Udmærket, og så har vi snart en tid hoppe, og flot klaret jer. Giv dem en rigtig stor klapsalve. Wow! Tak skal du have, og det er i Røgerdam. Det slår næsten i ejlen, det der. Det ryger bare enden, drenge. Men udmærket, det er jo simpelthen et ærligt påfund, man har lavet ved, at man har brugt tøris, som er jo altså 180 grader koldt. Og der bliver der så ringet med klokken. Og det var en meget, meget flot tid for Sandy Stål. Lad os give dem en stor klapsalve. Jeg skal love for, at det ryger på båden over. Og vi siger 3, 2, 1, nu! En menneske foran, og det gør, at båden holder sig oppe, og så er det med at få fat i parkerne og få styret over til klokken igen. Den skal have lidt i højre side. Og så bare fuld fart fremad. I skal stikke 19 sekunder og 80 hundrededele. Det er Jens Conrads tid, og det går udmærket på de to herrer. Forrest er til John Bundgaard, Henrik Køge. Sidste års vinderbåd var jo altså Glarmester Gerulf. Og lad os så se, om de vinder i år. Der blev der i hvert fald ringet med klokken. Og om et øjeblik, så har vi en ny tid klar til tyske venskabskammer Wolfsburg-Lüneburg, hvor folkevognsfabrikkerne er hjemmehørende. Derfor er det naturligt med en folkevogn, som Junior Chamber Silkeborg har bygget til sit tyske venskabskammer. Da Junior Chamber Silkeborgs formand Peter Nygaard og Wolfsburg-Lüneburg formand Hermann de German, som sejler. Hermann, wie geht's? Geht super, sagt er. Und dann die nächste. Vi kører bare. 3, 2, 1. Go! Go! De tysker, de har altid været lidt langsomme. Der kommer den så. Hører vi af i vandet. Og så er det bare med at komme op og ro. Et samarbejde mellem Junior Chamber Silkeborg og så Wolfsburg-Lüneburg, den tyske venskabskammer. Det er ikke helt på ret kurs. Vi har formanden helt op foran. Men styrmanden, tyskeren, Hermann der German, Hermann der German, står bag og dirigerer. Stolt står han i sin skude. Den kære tysker, og så bliver der ringet med klokken. Glimrende. Og så er det så en ny tid. Lad os give dem en rigtig stor hånd. Seiling Clausen revision. Og i de to herrer, der sidder i båden, det er Jens Seiling Clausen og Henrik Vadmann. Og jeg tror, det er Jens Seiling Clausen, vi har til venstre. Er det korrekt? Og så har vi Henrik Vadmann over til højre. Og det er altså en båd, der ligger på surfbrætter, og noget af det samme som Jens Conrad præsterede. Den samme stabelafløbning, det samme stativ, i samme stil. Og har du problemer med skatten, tager Seiling Clausen sig af den. Okay, vi skal være klar, kære Ulf. Og vi er også klar ved tidtagerbordet. 3, 2, 1, nu! Der røg stativet, og der kom båden. Udmærket. Men bare ro, drenge, alt det I overhovedet kan. Stativ. Og hvor blev det af? Hvor blev stativet af? Men det går flot. Og de kæmper alt det de kan, de to herrer, Henrik og Jan. Og om lidt så er de ude ved båden. Og blyanter, ja, det var noget, man bruger inden for revisionsfirmaet til at rette skatteskemaerne. Og der bliver der ringet med klokken. Og selv man har AMO og Føtex til fælles i grunden, jo ser I, deres horne ender altid på bunden. Men måske er det sikkert. Måske er det et sikkert rit, men geberit. Godt nok. Lad os så se, om den her den ender på bunden.
Det er en meget, meget stor båd, og vi er klar. Kjærulf står med flaget og tid til at bordet er også klar. Og vi siger 3, 2, 1, nu! Og så gik starten. Jeg synes, det knaldede noget, men den holder til det. Og der bliver rodet for fulde kræfter ude af de 5 personer. Det er altså Kurt Andersen, der er kaptajn. Men vi skal lige ændre kursen en smule derude. Og så har vi altså Torben Lindhardt, Bente Friis og Troel Rasmussen. Og så som på hendes polterappen, ja, der er Jannie Pedersen med i båden. Hun skal altså giftes her om en 14 dages tid. Og nu nærmer vi os derude, og uden Geberit, som har hjulpet AMU-centret med dette, ja, så var det aldrig kunne lade sig gøre. Og nu bliver der så snart ringende klokken, og så har vi en tid her fra AMU-centret. Der hører vi klokken. Og i samme forbindelse ryger de forskellige i vandet. Tidtagerbord er vi også klar, og dermed sender vi altså 12. båd ned ad rampen her. Partnerrevision. 3, 2, 1, nu! Og så er tiden startet, men de er langsomt starter hos partnerrevision åbenbart. Der rammer de så vandet. Den tager lidt vand i, men den holder sig oppe. Udmærket. Dermed kan de jo altså stadigvæk med i konkurrencen, i hvert fald om det mest holdbare fartøj. Og så er det med at se, om de kan få den hurtigste tid. Jeg synes, den synker lidt. Der ryger Jens fuldstændig ned, men de kan stadigvæk nå det. Pas på, lommeregner. Pas på lommeregneren. Den tager vand ind, tror jeg. Det er med at få fartøjet med over til bøjen. Og jeg tror faktisk, førstepladsen den er væk. Det er jeg faktisk helt sikker på. Den ligger sidst i dag. Ja, han har en tid på 1 minut og 15 sekunder. Og så vidt jeg husker, er det Dansk Telekommunikation. Ja, Dansk Telekommunikation er sidst, og lad os se, om I kan nå at stikke dem, så de ikke bliver sidst her i dag. De er over ved bøjen nu, og så skal der bare ringes med klokken. Og det bliver der i dette øjeblik.